Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi have spillet Arena. Og jeg er lige pt. På 1920 point. Det kan jeg ikke se, for min webcam det dækker. Men 1920 er jeg. Ranker op om 580. Du mener, jeg vil prøve det her Solid Gold. Jeg vil prøve at spille et par games med det. Det er så i squats, så vil jeg prøve solo squat. Det er ikke nemt. Specielt ikke, når der er ikke nogen pumps. Så man kan ikke rigtig sådan punish folk, når det er fire mand, der går ind i ens boks. Fordi man har en tag, som skader 80, hvis man er rigtig, rigtig heldig. Når de så er fire, der har SMG'er, RPG'er, miniguns, selv shotguns. Ja, det er ikke nemt. Og så ud over det, så er der heller ikke kun guldvåben nu. Der er både AK's i forskellige rarities, de er også helt grå, fandt jeg ind af. Og så var der de der nye lever rifles i alle farver, ud over legendary, for der er den jo ikke i eller grå. Men og så var der mere, Dragon Breath shotgun var der også, der var heller ikke guld. Så jeg tror, det kunne være et sjovt game mode, enten hvis der var cypheren i det, som man ligesom fik, altså som det er muligt at solo score i det, eller hvis der bare var en big pump, som man ligesom ja, kunne one-shot folk, og ikke bare skade 80. Hvis man heldig er skadet 80 med en shotgun, så skal man alligevel bruge 3 skud, og det hvis man er heldig på en ark en. Og hvis de så er 4, det er 12 skud, og de må max ramme dig 3 gange. Så. Ja, det er ikke optimalt. Så nu prøver vi det her sted for. Det er godt nok, at jeg kan det godt, men lad os se. Rejse til champ, tror jeg. Nej, det er ikke. Nej, det er 6.000. En tredjedel til champ, tror jeg. Ikke? Jo, det er 6.000 til champ, tror jeg. Ja, så en tredjedel næsten. Nej, men selvfølgelig hype med at gå i gang. Okay, 100 point fra hver en tredjedel. Kæft, det er godt. Jeg ved ikke, om man lander hen i det her. Så ja, vi lander sweet. Hvor mange mennesker der er herude? Ja, det er meget populært i Arena. Ja, det er i hvert fald ikke i normalt public games, kan jeg da fortælle. Oh, der er charge. Let's go. Så kan jeg opgradere det. Nej, jeg kan ikke opgradere det her mere. Lige til den. Nå, så må jeg tage den der. Masser af liv. Jeg er glad for, at der er mange af jer, der er enige med mig. Jeg tjekkede lige kommentaren fra en af mine tidligere videoer, hvor jeg spurgte ind til, om I bedst kunne lide tag eller charge og AR eller AK. Næsten alle sammen var enige med, at AR klart er bedre end AK. Men folk er meget splittet mellem charge og tag. Jeg tror faktisk, at der var flere, der bedre kunne lide tag end charge, men det var der ikke. Jeg tror, det er meget 50-50, men de så. Altså, mange kan nok godt. Hvis tank bare gjorde en lille smule mere damage, så ville jeg klart foretrække den. Men fordi den skader sig lidt, så gider den bare ikke. Men AR, det er bare. Altså, jeg hader blumen på en AK, og jeg tror måske også, det er derfor, mange af jer ikke rigtig bryder om det. Så. Ja. Yeah. Simpelthen, jeg elsker bare blumen på en AK. Den er altså. Det er lækkert. Det bliver ikke meget bedre end det. Men der er også en bærs med, ikke? Jo. Nej, det er måske ham der. Nå, det er ham. Nej, der sidder en dernede også. Jeg mener, der er også en der. Oh, der er mange. Der er også en der. Jeg skal sgu ikke være en del af det, hvis vi rifter bare ind. Okay. Så må de zone fight, hvis det er det, de vil. Hvorfor er der fem mand derude? Sommer jo da med en zone fight så meget. Der er højere spawn rate på charge i Arena, fordi jeg synes godt, at jeg har set mange charge i det her game, end jeg plejer at gøre i normalt Publix. Og så var jeg noget bare vildt. Nej, bare noget bilder mig ind, eller jeg bare har været heldig at se nogle flere, men jeg synes, der er mange. Get snipped. Jeg skulle lige se bounce. Wait, det var ikke meget, jeg kom. Hvad kan jeg komme der? Lidt mere der. Jeg kan ikke høre noget igen, hvorfor den aldrig kan det. Kan jeg godt have. Ej, hvis jeg havde en sniper. Og kunne ramme med den her måske. Oi. Hvad fanden laver, han? Wait, what?
Hvordan fandt den ikke folk? Vel, er han tilbage nu? Han er tilbage. Okay. Så er vi i gang. Jeg gider ikke vinde, når han er FK, eller han ikke er der. Nå, han er død. Okay. Altså... Det er da et træls tidspunkt, at vi delte os på. Den... Jeg er forvirret. Ja. Der er ikke andet end at sige end det. Jeg er virkelig, virkelig, virkelig forvirret. What the fuck? Nå, men det er da en sejr, og det fik jeg ikke sidst, jeg optog, så... Altså... Det er jo dejligt. Hold kæft, det er koldt. Mine fingre er iskolde, så... Ja, nu er det godt, at jeg kunne få nogen fundet af det før alligevel. Vi nu har vi vundet, så nu er der ikke så stort pres på. Det er altid lækkert. Det går altid sådan, jeg vil gerne have et en sejr i videoer som regel, men det er ikke altid det lige at bruge for mange timer på, så sidder vi ved med at bare få et win, og så sidder tilt mere. Så stopper jeg bare sådan, mens lejen er god som regel. Så det er dejligt lige at få den overstået i hvert fald, så har vi den. Men det betyder ikke, vi er færdige. Husk at bruge mit guld. Men alle de characters, jeg kom forbi, de er quick upgrade våben. Så det er lidt træls. Jeg tror faktisk godt ham dernede, han kunne, men det kunne han nummer ikke. Altså, jeg foretrykker en charge, men jeg føler rigtig, jeg kan klage. Det kan jeg først, når den skader 20, så kan jeg godt klage. Sorry. Jeg havde lige snakket efter dem en gang, og så ville han bare stå ude og åbne og begynde at mini, eller han laver, og så går han godt sådan her, men så er jeg jo heldig nok lige at time mit skud. Lidt sko, han havde en charge til mig. Ja, jeg er den type, der smider en lille charge fra en grøn, en lille attack fra en grøn charge. Nej. Nope. Jeg havde bloom break, vi beholder sgu den her. Du upgrade. Pis. Hvordan? I kan godt upgrade arena, er det ikke? Kan det ikke? Er det ikke bare fordi, jeg har fundet eller finder de forkerte? Der gav jeg det faktisk lige kill, så nu synes jeg, at jeg er sød. Det er ikke at være sød, det der. Er der flere? Not the time. Sneaky. Hvor blev jeg af? Where did he go? Der var han! Og der er min væg. Hvad er det, jeg laver? Jeg skulle bare begynde at læse ham noget før. Jeg prøver sådan at snive efter ham for at lege med ham. Så begyndte jeg prøve at tage en væg, som allerede er min egen. Jeg ved ikke, eller andet, men... Ej, du er dumt. Nå, okay. Ej, vi går igen. Jeg kan bygge et floor der. Eller et tag er det jo så, men på grund af de der to der. De to der kunne ikke bygge et floor. Okay, det vidste jeg faktisk. Jeg troede kun, det var væggene, man ikke kunne bygge. Okay, så er det faktisk endnu mere lort. Der skal ikke lande mere. Ej, hvor du... I så mig. Lad nu være. Hallo. Stop it. Lad være, siger jeg. Lad være. Hvem har sat de der ind i spillet? Der er ingen, der kan lide dem. Altså... Oh my god. Lad nu være. Bitches. Ej, den er jeg bare glad for. Det var altså en gudekiste, jeg fandt der. Det bliver ikke meget bedre. Du kan heller ikke upgrade. Useless. Altså, dengang var der big shield i, men ellers er det bare... Altså... Der er to big shields, men... En sniper igen. Wait. Det er slet ikke, jeg havde. Hvad fanden sker der? Jeg kan ikke ramme.
Jeg er sådan virkelig gammel. Hvad fanden sker der? Hvorfor dør jeg så om den her? Hvad er det, jeg laver? Ej, det er den mest ægte fight, jeg nogensinde har haft. Ej, det er godt, jeg har vundet. Altså, hvad fanden er det, jeg laver? Oh my god. Så er min sjøjenskud, så er jeg ikke flere A-skud, og så... Jeg føler selvfølgelig bare fuldstændig igen. Jeg skal bare stoppe op. Lige tage det stille og roligt. Lige reload. Så er den vundet. I stedet for at tænke, at hey, jeg hopper i hovedet på med et skud med min shotgun. Og nul af jeres skud. Og så satser vi. Så hvis jeg mister, så begynder jeg at pickaxe ham. Åh, jeg er en hat. Det glemmer vi, at det nogensinde skete det der. Også selvom det kommer nok til at ske igen på et eller andet tidspunkt. Nok snart, men... Ja, ja. Lige for nu, så glemmer vi det. Jeg synes, det er meget hyggeligt at være i lobbyen. Det er derfor. Så hvis vi lige dør, så har vi mere tid herude. Det er mega smart. Det er sgu lidt hyggeligt herude. Så får man venner herude og muligt. Så kan man lige danse lidt meget mere. Eller sidde og spille noget musik for dem. Det bliver jeg sikkert glad for. Kan du lade det være? Jeg vil at spille noget musik for min ven her. Okay, alt det kan bare ikke. Okay, godt kan ikke lide os. Er det, du laver med? Det forstår jeg ikke. Hvad med dig, Dorgo? Kan du egentlig upgrade? Eller kan man bare kun hyre dig? Kun hyre dig. Okay. Det har jeg ikke råd til. Så jeg kunne godt, at man blev af. Jeg skød på ham en gang med en pistol, hvor han prøvede at pikke mig med en sniper. Og så er han bare forsvundet. Den person er den her, der løber dernede. Han er hernede nu. Kæft, han løb langt. Så må du lade mig løbe væk. Oh, that, oh shit. Hvad er det her? Det var faktisk meget heldigt, at jeg chokkede hen, hvor han var. Okay, chill out, mate. Der kan jeg ikke reset eller hvad. Okay. Kom her, mate. Det er ikke ham. Hvad fanden? Jeg troede sgu, det var ham, der er AI'en der. Kom, jeg lige vil hyre. Go get him! Du har ham! Øj, hvor fanden blev den af? Så gider den ikke lige skyde. Mate, kom lige her og hjælp. Det er der, den går til at hyre dig. Ja, mate, kom der. Gå gæt den. Nu blev den af. Oh my god. Men du vil så gerne fight mig, så fight mig da. Du får ikke lov til at sætte mig. Det er blevet meget lige i mellemtiden. Thank you. Nå, du... Fuck, jeg fik et chok. Så er det min ven, da. Jamen, med... lige vent. Skik. Tak. Ja, vi er herinde. Det er mere sikkert her. Og jeg har to af dem her. Hvorfor er det? Mate, jamen så tag du ud på eventet. Jeg bliver lige lidt her. Bare lige lidt endnu. Mate, du hjælper godt nok ikke meget. Jamen så kom ind igen, så... Bliv inde nu, okay? Han er ikke en teamspiller, det er han altså ikke. Du smadrede den her væg igen. Åh, jeg tænkte nok. Hvor er de sko? Godt, der ligger en masse ekstra mat til dig. Ja, kan jeg skyde dig? Nej, det kan jeg ikke. Jeg fortryder, at jeg er på dig forhold. Altså, jeg siger det bare. Bliv. Bliv der. Godt, bliv der.
Der er lidt dumt der. Jeg er lige ved at... Pas på Michael, du hørte, om du kan forstå. Nej, den gik i stykker! Nå, men så hygger det. Der er også en derovre. Til det hals. Prøv at være en kant og splitte den der billfight, så er der egentlig... Haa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 a
være lige meget. Han er good igen. Okay, så det er en fejl. Dem skal jeg fandme køre igen. Hold kæft, de tjener. Altså, hvor mange... Altså, ja. Det er godt, der var ekstra match, fordi ellers... Efter han tog mange. What the f... Okay, nu vil jeg sige mig, at den kun er der på min skærm. Okay. Så må jeg jo gå. Wait, oh nej. Nej, ikke igen. Not again. Get me out of here. No. Nej, ikke det. Nej. Ha, selvfølgelig skulle de ramme mig. Lad være. Stop. Ingen kan lide jer. Det er godt. Det gør de der også. Det gør det der også. Who's next? Fuck, det er ikke godt tidspunkt at tage run på. Lad os gå se her. Men vi tager bare en tur med så. Fuck, et tidspunkt til outrun på. Det var da... Fuck, jeg fik chok, mand. Ah, okay. Vi er good. Nej, så får han killet. Wow. Inden her. Han døde. Lidt meget commit. Lot of damage. Mist. Han skal bare ned om det. Min high ground, okay. De der moving zones, dem er jeg stadig ikke vant til. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af dem. Jeg kan godt lide, at de bare er det normale spil, som ligesom kan vende sig til den, som det er ikke sådan en stor forandring fra at spille normalt til arena. Fordi de fucker mig virkelig tit. Jeg er ikke så god til at vurdere sådan med shockwave for eksempel. Hvornår jeg skal bruge dem, og hvor langt jeg sådan skal kaste, og sådan nogle ting. Og det samme med bouncers, det ender med at gå ud i zonen det meste af tiden. Og så, det er godt, jeg havde lidt floppers. Det var noget værd noget, det der. Men!
Jeg er på næsten 3.000 point. Så jeg tjener lige omkring 1.000, tror jeg. Er det ikke? Jo, noget der omkring. Så det er jo ikke så dårligt. 2 wins, det er bedre end det, du har. Så jeg kan ikke klage over det. Så ja. Tak fordi I ser med på den video. Hvis I kunne lide den, smid mig gerne en like, abonner på kanalen, så kan vi så pris på, og så må I bare have en rigtig, rigtig god weekend. Yes. Hej. Det er en blanding af... Ja, jeg stopper nu.